Nu er der ved at være sat af til, hvor at krudthuset skal være. Og det er Karl Emil og Jan Sørensen, som er tømrer og som er i gang med arbejdet. Og her bag ved volden ligger, skal krudthuset ligge, og her der skal være et mandskabsrum på cirka 20 kvadratmeter, som der er sat pæl af til nu. Så når vejret bliver bedre, så skal det lige rettes af, og så skal der lægges grus, og så skal der bygges et skur. Vi kigger lige ned i Karl Emils trillebør her, som er vores vogn. Den skal skuret kommer til at se sådan her ud.